Okay, skal vi se, om jeg kan gøre det her, fordi at jeg har næsten ikke mistet om på kameraet, så vi skynder os bare lige i gang. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave et Project Pan. Og det her det bliver en Project 10 Pan, som der bliver sådan Beauty Edition, fordi at alle mine udfordringer sådan seasonal, de er alle makeup produkter. Så tænkte jeg, at jeg skal også arbejde på det, de produkter, som ikke er makeup, så jeg glemmer dem i løbet af året. Så jeg har udvalgt de her 10 produkter, de er lidt svære, men jeg tænkte, at jeg kunne enten blive ved med at lave den her resten af året, eller sådan bare kunne tilføje nye produkter, sådan. Det var lidt af det samme. Men jeg håber, at jeg kan få det til at fungere, og det ikke bliver alt for svært. Det første produkt, det har jeg egentlig ikke med mig, og det er min håndcreme, jeg også har i mit Project Pan roulette. Det er den, der hedder India Hicks Island Living Hand Cream, og den ser nogenlunde sådan her ud. På et pæn finale, der var jeg sådan cirka der, hvor min nylak, hvor min finger den er, og så der den røde streg er nu, det er der, hvor jeg cirka er. Jeg har glemt den på arbejde, så det er derfor, jeg ikke lige har den nu. Men det er sådan cirka der, jeg er, og den er rigtig, rigtig god og en rigtig moisturizing, men jeg bliver bare nødt til at have nyt projekt, for ellers bruger jeg den ikke. Den har jeg tilføjet det her projekt, og jeg håber, jeg kan lave nogle fremskridt på den, og jeg ikke glemmer den helt. Men den er i hvert fald på mit arbejde, så jeg burde bruge den. Men fordi vi går ind i sommermåned, så bliver mine håndflader ikke så tørre, som de plejer i vinteren. Så det er lidt svært at bruge den, men jeg vil gerne have den i projekt for at bruge den. Så har jeg en body lotion, jeg gerne vil bruge op i det her år, så jeg tager den selvfølgelig i det her Project Pan, det giver lidt sig selv. Det er denne her fra In Living Skincare, og jeg har købt den her i normal, så den er rigtig, rigtig nem at få fat i, og den er virkelig, virkelig god. Den er tynd, så den er ikke sådan en mega tyk body butter for The Body Shop eller sådan noget. Så det er en rigtig, rigtig god body lotion, hvis du ikke gider at stå sådan her 10 minutter for at du skal tørre. Men jeg er sådan cirka her med mit produkt lige nu, så jeg har cirka halvdelen at gå igennem. Så jeg bruger den her sådan 2-3-4 gange om ugen eller sådan noget. Jeg vil gerne være bedre til det, så derfor jeg putter det i et projekt. Men jeg bruger mest den her om aftenen, når jeg har været i bad, fordi om morgenen der vil jeg gerne bruge en shower body lotion, så jeg ikke behøver at tage moisturizer eller body lotion på bagefter. Så derfor bruger jeg den her om aftenen mest. Men jeg vil gerne være bedre til at bruge body lotion, derfor har jeg det i den her Project Pan. Så har jeg den her maske, og det er fra The Body Shop, og det er deres Bluecorn 3-in-1 Deep Cleansing Mask. Og jeg prøver at bruge den her en gang om ugen. Jeg vil rigtig gerne være lidt bedre til at bruge den en gang om ugen, sådan at jeg bruger den 4 gange om måneden. Og jeg er sådan cirka her med den nu. Jeg elsker virkelig den her maske. Det er en, der skal sidde på i 10 minutter, og så skal man bare tage den af med en lunken klud, og så har du bare virkelig lækker hud bagefter, og så bliver du bare ved med din retsrutine. Den er virkelig, virkelig lækker, og jeg vil rigtig gerne igennem den her. Det er den nemmeste, jeg har at gå igennem lige nu, så det er derfor, jeg tager den her. Men jeg elsker den virkelig, og derfor føler jeg, at den er nemmere at bruge op, fordi jeg elsker den. Så har jeg den her olie, og hvis I bruger en olie derude, så vil jeg rigtig gerne vide, hvad I bruger den til. Fordi jeg er lidt i tvivl om, hvad jeg skal bruge den her til, men det her er i hvert fald en olie, og det er fra et mærke, der hedder Knip, og det er en, jeg har fået her i min glossybox her på et tidspunkt det her år. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg skal bruge den her olie som en body lotion i badet, som sådan en badeolie, eller om jeg skal bruge den bagefter. I kameraet, det synes lige, at vi skal gå ud, så jeg har lige spist noget mad og sådan noget, mens mit kamera det er opladt. Så hvis der er noget, der er anderledes, så er det derfor. Så heldig er jeg med min optagelse med PT. Så hvis du har nogle idéer til, hvordan jeg kan bruge det her produkt, så vil jeg meget, meget gerne høre det. Og ja, så stil det ned i kommentarerne, hvis det er. Så har jeg denne her hand scrub. Excuse me. Så har jeg den her hand scrub for Rituals. Tror jeg det er sådan, man siger det. Og den her, den fik jeg i min goodiebox. Det er mit Danmark for meget, meget lang tid siden. Så det er på tide, den skal til at bruges op. Og jeg vil rigtig gerne ind i en vane til at bruge den her. Og måske bruge den samtidig med, at jeg bruger den her. Så det er en gang om ugen, så man kommer ind i den her vane og bruger den. Så jeg starter heroppe fra på det her produkt, så der er en hel del, fordi der er 75 ml i denne her til at starte med, så der er en hel del at gå igennem. Så har jeg denne her Heat Protection Spray fra Schwarzkopf, og det er der Scott to Be Guardian Angel. 220 grader Heat Protection Blow Dry and Flat Iron. Meget, meget langt navn, og det hedder nok ikke alt det der, men det er i hvert fald den her Guardian Angel, og I har nok set den nede i Metas og Bilka og alle dem der står. Men jeg vil gerne bruge den her op, fordi jeg har to nu, fordi jeg fik min Tresemme i julegave. Så har jeg også mistet låget til den her, som der skal være der, så det er endnu en grund til, at jeg gerne vil bruge den her op. Jeg har prøvet at måle den med lys og alt det der fis der, og så er den cirka der, hvor den gule ting den starter, sådan cirka, så der er en hel del at gå igennem, fordi der er 200 ml sådan en flaske her.
Men jeg bruger den jo nærmest hver dag, fordi jeg glatter mit hår nærmest hver dag, så jeg skal bruge den her protecting spray hver gang. Og de gange, hvor jeg også føner mit hår, så skal jeg også bruge den. Kommer noget brug ud af den her, men jeg skal bare huske at bruge den, og jeg vil gerne bruge den op. Så har jeg den her saltvandsspray fra Tony & Guy, og det her, det er min Holy Grail saltvandsspray. Den er simpelthen så lækker, og jeg er så glad for den. Jeg har så meget her tilbage, så der er ikke særlig meget tilbage i den her lille størrelse på 75 ml. Den er ved at være lidt gammel, og så har jeg fået en helt ny, stor størrelse, fuld størrelse i fødselsdagsgave. Så jeg vil rigtig gerne bruge den her op. Det her det er bare et perfekt projekt at bruge den i. Jeg bruger den som regel, hvis jeg har en hestehale, så jeg får sådan lidt mere tekstur sådan i den. Eller når jeg krøller mit hår, så bruger jeg også den her bagefter, fordi så holder mine krøller lidt bedre, har jeg fundet ud af. Så der bruger jeg også den her. Så jeg vil gerne bruge den her op, og så jeg kan komme i gang med den store størrelse, så den her den ikke står fylder. Så har jeg den her volume booster fra Schwarzkopf, og det er deres Osis Plus Upload Volume Lifting Volume Cream, og det er den her nummer 2, Medium Control. Og jeg har sådan cirka så meget her, og jeg bruger den her hver gang jeg har vådt hår, og jeg skal føntørre det, fordi så giver det sådan en mega godt volume boost i mine rødder. Så jeg elsker at bruge den her, jeg bruger cirka et pump hver gang. Så det er også bare for at komme ind i en vanesag med at bruge det her produkt, fordi det er sådan et overflødigt produkt, men det er et godt produkt. Jeg kan godt lide den der. Så har jeg en selvbruner, jeg gerne vil bruge op, og det er den her fra Hishi, som jeg købte ages ago. Der er 150 ml sådan i den her flaske, og jeg har sådan cirka halvdelen tilbage nu. Og jeg bruger mest self-tan her sådan forår og efterår, fordi det går med sådan fra vinter til sommer og fra sommer til vinter. Så det er sådan lidt nemmere at bruge det i de perioder, så nu er det forår, og nu skal jeg til at bruge den her, og ja. Så jeg skal bare bruge den her op, fordi den er ved at være gammel, og så kan jeg købe en ny slags self-tan, for jeg vil gerne eksperimentere lidt med nogle andre. Og ja. Den her skal bare væk, og det er nemmest at bruge den op i sådan en her projekt, så man husker det. Så ja, jeg har sådan cirka halvdelen tilbage i den her. Og fordi jeg er sådan mega mega bleg, så skal jeg passe på med dem der, der gør mig meget orange. Men den her, den gør der altså ikke orange, og jeg er meget meget bleg. Og mange selvbrunere og self-tans, så når de godt gør det orange, så er en orange undertone. Men jeg synes mere, den har den her mere grønne, olivengrønne undertone, som er mere og mere naturlig. Og så kommer der ikke så meget farve af gangen, så man kan sagtens lave 2-3 lag, hvis du skal have sådan en rigtig lækker brun farve. Det brugte jeg til gala, og jeg blev ikke særlig brun, men nu er jeg også mega mega bleg i forvejen, så jeg blev brun. Men den er rigtig rigtig god selvbruner og sådan en self-tan, og den er meget meget flydende, hvis du er bedst til det. Og så bruger jeg sådan en handske, som jeg bare køber med til sådan en 50 eller sådan. Og det sidste produkt jeg har, det er sådan en lille bitte størrelse af en dagcreme fra Benefit. Altså en lille prøvestørrelse på 8,9 gram, så den er ikke særlig stor, men jeg fik den her i min julekollektion i december. Og jeg tænkte, jeg vil rigtig, rigtig gerne prøve den her, og jeg har ikke særlig meget tilbage af min dagcreme, men jeg har lidt